How to be a true Christian. Der er givet 10 bud på, hvordan man faktisk er en rigtig kristen. Men der er faktisk kun en 6-7 af de bud, man faktisk rigtig sådan rigtig kan bruge til nogle ting. En af dem, det er... Du må ikke have andre guder end mig. Der findes også ondhedsguden, der kommer ned fra jorden, der hedder Lucifer. 666, bomb of the beast, som er den anden gud. Men ham må vi må kun tro på én gud, men der bliver også sagt, der er en anden en. Og der er mange huller i dem her ting. No til den. Og der er også afgivet en bud for en anden sted. Du må ikke misbruge din herrens guds navn. Det betyder, at du må ikke misbruge det. Så du må ikke... Jeg ved ikke faktisk, fordi... Der i den fritid, jeg gik i, der var misbrug. Det var... Jeg ved ikke, hvordan man skal gøre det med en navn. Praise the Lord! Nummer 3 styks. Du skal huske at holde hviledagen i hævd. Du skal hvile en dag. Det giver fin mening. 4 nogle ting. Du skal bære din far og mor. Så den er også lige til at smide over skulderen. 5. Du må ikke slå nogen ihjel. Som er sådan... Men det er kun åbenbart mennesker, det gælder for. Du må ikke slå en anden menneske ihjel. Men du må godt slå en dyr ihjel. Dem må du endda til gengæld gøre alt ved. Her i den her land må man bolle dem og æde dem. Og du må endda selv bestemme, hvilken rækkefølge man gør det i. Du må ikke bryde i ægteskabet. Prøv det at fucking fortælle John Cena og hans kone det. Halleluja! Bud 7. Du må ikke stjæle nogen ting. Hør, hvad det er, du selv siger dig, der har sagt den bud. 8. Du må næsten ikke give falske vidnesbyrder til en anden. Jeg tror, du skal læse op på den. Snæsses get stitches. 9. Du må næsten ikke begære et hus. Jeg ved ikke, hvad... Jeg ved faktisk ikke, hvad begære det betyder. Jeg tror, enten er det det, jeg er fyldt op med, ellers er det det, jeg overhovedet ikke har noget af. Du må næsten ikke begære din hustru. Øj, mor! Og så nogle folk, der er nogle fag. Jeg kender en, der hed... Han hed næsten døgnerkendt, men han havde næsten også en døgnkiosk. Og han havde næsten bollet udenom med en næsten hans nabos kone, som han næsten fik børn med. Så han blev næsten nødt til at brænde sit hus ned, fordi de næsten fandt beviser på, at han har bollet de børn også. Det var dem 10 bud. Brug en lille håndfuld af dem. Brug dem lige hver dag. Øj, mor!